Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffer Syg i Skanderborg. Mundbind, mundbind, mundbind. Det er bare en nødvendighed nu, og jeg vil vise jer, hvordan man syr et mundbind med læg og med næseklemme. Lad os prøve at se, hvad der skal bruges. Her har jeg et stykke stof. Det er et tætvævet bomuldstof med fin print på. Det har jeg ud fra en af de her rapportstykker, som vi har. En rapport, det er simpelthen et stykke stof, hvor der er printet forskellige felter på, så man kan få mange sjove mundbind ud af et stykke stof. De findes med flotte forskellige print, og altså tryk på denne her tætvævede bomuld. Når man køber sådan en rapport, så skal man vaske det ved 30 grader, og så skal man presse det. Det kan godt være trukket en lille smule ud af trådretning, fordi det bliver rullet på store ruller. Produktionen den drøner der ud af lige nu. Men vask det på 30 grader og pres det op, så du får dine kvadrater jævnt kvadratiske. Efterfølgende, når man har syet mundbindet, så kan det sagtens vaskes på 60 grader. Men vent med det, til du har syet det. Udover det, så skal I bruge et mellemlæg. Og det er simpelthen sådan et filter, det der hedder ILC, der er lavet specielt til masker. Det skal ligge som mellemlæg sammen med yderstoffet. Og indvendigt har jeg også en tæt vævet bomuld som for. Det kan være en almindelig tæt perlebomuld. Det kan være antibakteriel, eller det kan være godt certificeret, som er økologisk bomuld. Det skal være foret. Så har jeg vores mønster, som passer til den størrelse firkant her. Og det har jeg printet ud fra vores link på hjemmesiden. Jeg har lige tegnet det op med sorte streger, her hvor lægen skal foldes. Og jeg har bevidst ladt stregerne gå ud over kanterne her. Fordi så kan jeg lægge mit forstof på, og så få overført stregerne hertil. Der var min lineal og en kridt lige til at lave nogle markeringer her, hvor vi skal folde lægen efter. Så jeg lægger mit stof her på det blå felt. Og så lægger jeg linealen, så jeg har mine punkter her. Og kan tegne mine kridtstreger op. Og det er simpelthen linjen, jeg skal folde lægene efter, jeg tegner op. Jeg vælger at bruge et kridt her, fordi jeg skal stryge de her læg. Og derfor bruger jeg ikke strygetusserne, som jeg ellers også er glad for at bruge. Men her ved jeg, at jeg skal presse lægene. Så derfor bruger jeg kridt. Der kom den sidste. Så jeg har tre læg her, og så har jeg et læg hernede i bunden. Jeg laver lige et lille kryds her. Det er det, der skal være opad. Det er her, vi skal have vores næseklemme sat ind. Jeg har mit for med mine kridtstreger på, og jeg har mit yderstof og mit mellemlæg. De ligger samlet som en. Og dem lægger jeg så ret mod ret, og skal sy dem i toppen og i bunden. Og jeg syr bare med en halv centimeter sømmerum. Symaskinen er trådet med almindelig polyester sytråd, en god kvalitet. Og jeg har en 80'er super universal nål. Det er en nål, der er teflonbelagt. Det får jeg glæde af, når jeg om lidt skal sy igennem elastikken. Og så syr jeg her en halv centimeter inde. Så har jeg syet i top og i bund med en halv centimeter sømmerum. Og jeg vil godt lige have sømmene
presset lidt, så ikke de fylder for meget. Så jeg folder lige sådan lidt på sned her. Og så bruger jeg min sømrulle. Simpelthen lige til at presse sømmerummet. Sådan, det er i stedet for at gå hen til strygejernet. Sådan der. Så vender vi rundt. Og har nu vendt i top og i bund. Og jeg har mit kryds her, fordi her skal jeg have næseklemmen sat ind. Så jeg syr nu en kanal, hvor jeg kan få skubbet næseklemmen ind op i toppen. Og jeg syr sådan lige en lille centimeter ned, eller trykfodsbredde fra kanten. Så har jeg nu en kant her, hvor jeg har muligheden for at skubbe næseklemmen ind. Det er sådan en lille metal ting her, og den skubber jeg her ind, så jeg har den inde på midten. Og så skal jeg lige have syet på tværs her, så jeg får lukket min næseklemme ind, så den bliver på midten. Så skal jeg lige have syet på tværs af min næseklemme her for at holde styr på den. Og der vælger jeg en tristing zigzag. Det er en zigzag, hvor der er tre små sten fra hver side, eller ud til hver spids. Og jeg nulstiller den i transporten. Og så har jeg nu en fin transe her, som kører fra side til side. Tristing zigzag er simpelthen at finde på alle symaskiner. Så jeg får sådan en fin, pænt lille hæft her. Og jeg skal lige finde enden, den var her. Hør nok, hvis det er, man rammer ned i næseklemmen, det er jeg sikker på. Så kører den lige her igen fra side til side. Sådan her. Så nu har vi vores næseklemme lukket ind her hen over midten. Så har vi placeret næseklemmen her i toppen. Og jeg vil lige have en lille stikning for at holde mit sømmerum hernede i bunden. Og en stikning er bare med almindelig ligeudsyning. Sådan der. Så har vi også styr på bunden. Og vi har nu et fint kvadrat liggende her. Så har vi en fin firkant her, top og bund. Jeg vil lige have zigzagget mine sider. Det kunne også være, at jeg gjorde det, hvis jeg havde en overlocker. At jeg brugte overlockeren til at lave afslutningen i siderne. For at lige lave en pæn zigzag, så bruger jeg min på faffen her, bruger jeg trykfod nummer 3. Og så vælger jeg igen min tristing zigzag. Og så ligger jeg har kørt den røde skrue helt ud til højre. Og vi starter lige med en lille hæft. Og så kan jeg simpelthen køre min zigzag helt ud over kanten, uden at stoffet det klapper sammen. Så fik jeg kantet fint helt ud over kanten, og I kan se, at zigzaggen ligger helt skarp ud over kanten, og den klapper ikke sømmerummet sammen. Hvis du sidder med en Husqvarna-maskine, så er det din J-trykfod, du bruger. Nu er jeg klar til at stryge min læg. Og der bruger jeg min strygelineal og lægger op til stregerne, vi har tegnet op. Og så folder jeg ned over her og stryger ind over. Så vi får lavet folden i lægget. Og den næste. Sådan der. Og altså linealen tager ingen skade af varmen fra strygejernet.
Så har jeg fået presset, og nu skal jeg have foldet lægene. Her er næseklemmen, og så folder jeg 1 cm ned. Og det nederste ombuk her bliver bukket op, sådan her. Og så gør vi det samme i den anden side. Sådan her. Og så har vi lægene lagt her. Stadigvæk har jeg næseklemmen her. 3 små læg og et ombuk hernede i bunden. Nu syr jeg lige en stikning for at holde min læg, inden jeg laver et ombuk. Så laver jeg stikningen herned for lige at få styr på min læg, inden jeg skal lave et ombuk. Og min clips, de hjælper mig rigtig godt, fordi det er mega svært at sætte knappenåle i igennem alle de her læg. Så jeg har styr på dem lige ind til symaskinen for at fat. Sådan der. Så har jeg altså lagt læg, og jeg har et ombuk her i bunden. Og så er jeg klar til at skal lave siderne, jeg lige skal have bukket ind her med et lille smalt sømmerum. Så er jeg klar til lige at lave mit lille ombuk i siderne her, så jeg lige får min zigzag vendt ind på vrangsiden. Og det er bare lige et smalt ombuk. Og nu er jeg altså ved at have fat i mange lag stof. Så jeg bruger lige min vippedippe til at lægge bagved, så symaskinen kommer godt i gang helt herude fra kanten af sømmen. Sådan her. Jeg stopper lige med nålen nede og lægger vippedippe ind under her, hvor de høje kanter kommer. Sådan får jeg lige bukket ned om kanterne her og stukket om på bagsiden. Og det samme i den anden side. Simpelthen skubber vippedippen helt hen til stoffet. Vippedippe kan bruges til alle symaskiner. Og til alle de steder, man syr, hvor man har udfordringer med niveauforskellen. Sådan der. Så skal vi lige have monteret lidt elastik, og så er vi ved at være i mål. Sådan, så er mundbindet helt lukket af, og nu skal jeg have elastikken monteret. Jeg bruger sådan en lille, flad 3,5 mm elastik. Det kunne også være de her runde elastikker. De er også fine og fås i mange farver. Og jeg har igen valgt min tristing zigzag uden stænglængde. Og elastikken har jeg klippet cirka 20 cm, og så bliver den puttet på heroppe i hjørnet. Og så kører jeg simpelthen her fra side til side hen over elastikken et par gange. Så jeg skal ikke bruge frem- og tilbage syningsknappen her. Maskinen står stille og syr elastikken lige så fint fast. Sådan.
Og i den anden side samme procedure. Så blev mundbindet færdig, og nu skal jeg vise jer, hvordan man tager det på. Man folder det nederste ombuk ud og sætter lige under hagen. Og så elastikken op om ørerne. Lige ind under brillen, og så trykker jeg næseklemmen til. Træk lidt ned, så vi får viden af lægene sådan her. Og så har vi faktisk en rimelig behagelig mundbind. Og her har jeg næseklemmen, som gør, at den slutter tæt til om næsen, så det undgår at få de her dukkede briller. Så bare i gang med symaskinen, så I kan producere jeres mundbind selv. Rigtig god fornøjelse.